Jamen, det er da tæt på, at solen bryder igennem her. Selvom jeg nok lige skal have brændt alt det der tåge af. De ligger godt nok tæt nede om jorden nogle steder. Der er vores lille woofer med fuld fart på. Jeg elsker at være her, men det kan man jo godt forstå. Det er jo også dejligt. Hvor vi hen ad stien. Jeg kan se Sille. Der er simpelthen ænderne, der er på vej fuld fart væk herfra. Så Sille må have været der. Sådan er hun, en Sille. Så kommer hun. Ej, du er så dygtig, lille skat. Du er så dygtig. Godt, hun ikke er vandskræk. Men det bliver sjovt, når det bliver sommer. Jeg begynder at kaste pinde ud i vandet hernede. Det har hun ikke prøvet før. Og hun bliver også totalt snavset, når vi gør det. Ja, hun hygger sig med at gå i bad. Søbad. Står og kigger på inderne derovre. Ja. Det er også lidt savligt, der er nogen, der plantet siv der. Ja, nu er de svømmet i læ. Alle inderne. I læ for Sille. Jeg meget gerne vil lege med dem. Er det rigtigt, Sille? Meget gerne lege med dem, ikke også? Jo, nu må de svømme ud der. Og nu tager Sille simpelthen det store spring. Der kom hun helt ud og svømme. Sille! Ja, du er så dygtig. Det var da lige før, vi skulle have andesteg. Det var trudt. Hej, lille skat. Hvor er det lige sivende. Ej, hvor hun hygger sig. Ej, hvor hun hygger sig. Nu kommer hele vredet derind og der. Og de svømmer helt hen til Sille. En mindre end meter fra Sille nu. Men. Selv ænder flyver ikke ind i himlen, eller hvad det nu hedder, før senere. Det kan være, at Sille kan hjælpe dem på vej. Det er første gang, de har oplevet, at hun svømmer ud efter dem. Det er som om Sille instinktivt ved, at hun ikke rigtig kan klare dem. De er for mange. De vil egentlig også for store. Ja, nu bliver Sille fuldt tæt. Ja, nu er hun bag pæretræet der.
snakker de om, at de har fået hunden væk. Eller også så råbte de på hjælp for at få flere til. Men det ligner den koloni, der plejer at være hernede på de der 10-20 fugle. Så nu skal vi lige forbi æbletøjet her. Så, nu går Silje i vandet igen. Det er utroligt, hun ikke er bange for dem. Så, nu har Silje gemt sig ved kirsebærtræet der. Ja, hun går i ly og læ. Så, der kommer hun ud. Så. For hun har valgt, at hun skal ud og løbe en tur nu. Det kan vi nok ikke rigtig vise på filmen. Men det var over på langsiden. Det kan vi nok ikke se på filmen. Det virker som om ender nu svømmer over mod Silje. Og hun går derhen efter. Ikke helt profudstyr. Nå, nu går vi lige bag blommetræet her. Så er der sådan en stor E her. Jeg vil lige kigge på. Og hvis det ikke er en E, så er der noget andet. Der står Silje og venter. Så er der de sammenvoksede bøge her. Og vi er bag ved pilen her. Og Silje er nu gået ned til sin gren fra i går. Ja. Der er grenen fra i går, som hun jo rent faktisk fik hævet op. Så står hun og venter på en, og det kommer fra. Nej, hun er gået om på den anden side om. Ja, vi kan høre dem om lidt, når hun skræmmer livet af dem. Men de er et sted derovre bagved. Går jeg ind over her. Og så er lidt sumpet her. Ja, der var sådan lidt lille smule i dag. Jeg vil se Mogens, han har været over at rejse alle bænken. Så vand og sne kan løbe af dem. Silje står deromme. Ja, der var en der nok. Og der står bag den der stuk efter føretøjet. Og hun vil gerne løbe efter dem. Og hvis så gerne. Hold da op, der er et insekt. Så, der står hun og observerer. Altså, nærmere, jeg tror hun poserer. Ja. Kan du posere lige igen, Trine? Hvad siger det? Så får du det.
Inderne har ligesom samlet sig her. Silla er gået lidt i skjul. Jeg tror, hvis hun kunne, så ville hun gå så meget i skjul, at hun pludselig kunne komme frem og overfalde dem. Det ville hun nyde meget. Der var hun igen. Der har hun været henne ved det huletræ herinde. Jeg har sådan et huletræ her. Hun elsker at grave derinde i bunden af det. Det var også spændende. Rigtig godt lide at grave. Det er et gammelt birketræ, det her. Og det begynder at skyde igen, kan man se. Så småt. Men det har Silla, så længe hun er kommet hernede, haft meget glæde af. Nu, der kom hun sammen igen. Jeg tror, hun har opgivet inderne lidt i dag. Ja, det kan man godt forstå. De gider jo ikke rigtig at lege med hende. De vil hellere lege med hinanden. Det kan man også godt forstå. De kender jo på måden. De er sikkert i familie. Så er det tæt på, at vi har fået en hel runde med kamera på. Den er ikke fået før. Så, nu har Silla fundet en ny pind. Eller er det måske en rod den her gang? De var også en slags familie. Silla kan nemlig også være en rod. Og Silla, fryser du lidt? Det er jo ikke sådan, at du absolut og partout skal ud og bade. Hvad skal jeg? Det er lige, hvor hun skal hen med. Det kan være, der er kommet nogen herned. Nå, der tror jeg, hun i hvert fald er helvede til. Det er godt, Ida ikke ser det. Så ville hun da gå helt ud af sit gode skin. Det skin, hun har, er rigtig godt. Ja, sådan er det. Nu fortsætter jeg lige frem her. Så dukker Silla som ind op på et eller andet tidspunkt. Men det er et rigtig lille hyggeligt sted, det her. Måske. Jeg vil sige, der er fuldkommen forsvundet i sommerne. Hun plejer at dukke op. Det kan da også være, hun gør det i dag, så. Ja, men vi slukker kameraet nu.